Det er rigtig fedt at være en del af et fællesskab, hvor man kan mærke, at alle har samme kærlighed til faget. Jeg bruger meget min fagforening i forhold til at få et godt netværk og få nogle gode kolleger og kammerater. Og det vi har faget til fælles, det gør, at vi får et super fedt dynamisk miljø, som er både fagligt og socialt. Det med at være med i en fagforening, man kan godt sammenligne det lidt med at være med i fodboldklubben. Hvis der er en, der har et problem, så står vi sammen og hjælper hinanden. Så vi gør hinanden stærkere på den måde der. Vi får et godt netværk, når vi har nogle gode kollegaer, hvor vi møder hinanden fra de forskellige steder, så får man et godt netværk. Man kan mødes på tværs af skolerne til arrangementer, som DBio blandt andet afholder. Hej, Ditte. Mit arbejde er fyldt med etiske dilemmaer, og gennem min fagforening der får jeg en mulighed for at mødes med andre socialrådgivere og diskutere de her emner. På mandag i forhold til forældremødet. Netværket for mig er jo både fagligt og socialt. Det betyder, at jeg har en meget stor gruppe af kolleger, og det synes jeg er rigtig vigtigt. Det er det, fordi at det giver mig større arbejdsglæde. Og i sidste ende, altså fagforeningen, det er jo min forening. Det er jo ikke alle mulige andre, det er jo min, og det er Maries forening, og Fatmas forening. Det er jo alle sammen forening. Det er alle de pædagoger, der har lyst til at være med i det fællesskab. Det er jo det, der gør, at vi sammen kan udvikle vores fag.